Hej mine fans! Vi har det her stykke guld her, der ligner guld. Det er langt. Kigger vi hjem. Ikke magnetisk, så ud med det. Tag det her stykke her. Jeg tror ikke, det er ikke så godt. Men det er heller ikke magnetisk. Så vi kommer. Ikke magnetisk. Tager vi det her stykke her. Ikke magnetisk. Tager vi metal. Så jeg bliver magnetisk. Ja, det... Ej, vi tager lige en resume her. Jeg laver resume igen. Det bliver stødt ud, det bliver stødt ud. Fedt! Det var sgu magnetisk. Og så har vi hjerten. Sætter den op. Pling! Magnetisk. Metallet her, det var magnetisk. Og det var hjertet også. Det brød klipsen. Det er begge.